Du lavede ikke samme fejl som mig. Nej. Jeg er pro jo. Du er jo professional. Og I lægger lyd ind over bagefter, siger I? Ja. Så nu lavede du en streg under senatet. Lad være med at forvirre Jasper. Ja, der var jeg med at forvirre ham så. Må jeg trykke på alt muligt? Nej. Ikke der. Det er ikke så godt. Jeg styrer det her pro, Jasper. Du er ikke det? Nej. Jeg blev forvirret. Er du blevet forvirret nu? Er du måske begyndt at grine nu? Nej. Fordi jeg kan holde masken, du. Eller noget. Og nu er det rigtig skævt. Du skriver rigtig skævt, Jasper. Fuck. Er du ikke venstrehånd? Jo. Hvem prikker mig i numsen? Undskyld. Nå, det er dig, Helene. Nu bliver det bare mærkeligt. Hvad har du skrevet? Vigtigt. Så tryk. Jeg kan faktisk gå så langt som argumentere for, at mit er pænere end dit indtil videre. Okay. Altså, er det svært at finde ud af, hvor du skal skrive henne? Jeg ved ikke. Jeg gør. Jasper, hvad er det, du laver? Hvorfor gik du pludselig sådan væk fra linjen og skrev vigtigt? Det ved jeg ikke, jeg prøvede at sådan Det der kommer, ikke? Det er sejt. Kom nu. Keep going. For de ser frisk ud på de baggrundsbilleder af skyen. Ja, vi er lidt i hegnet der. Show must go on. The show must go on. Jeg kan ikke finde musen. Der er heller ikke flere end det, der spørgsmål at køre med ned af. Fuck, jeg skriver skævt. Mhm. Jeg har bare skrevet den her. Solid. Du skal ikke grine, Jasper. Fast. Solid fast. Plus. Nå.